Der blev flaget i store dele af byen i Bolderslev. Mange af byens borgere ofrede nogle timer af eftermiddagen på at deltage i festlighederne. Og der skulle holdes taler. Kan I bare høre det her? Ja! Lokale og styregrupper vil gerne blive alle sammen rigtig hjertelig velkommen til. Ja. Tålmodighed og medfølelse. Tålmodighed med både venner og fjender. Og du er i overensstemmelse med den måde, ting er på.